Velkommen til den her video om primadonna-ledelse. Primadonna-ledelse er en motivationsteori, som er lavet af Helle Hein. Så det er faktisk en dansk udviklet motivationsteori. Den har vist sig at være utrolig brugbar ude i virkelighedens verden. Og den er baseret på, at vi mennesker kan egentlig deles op i fire arketyper, rent motivationsmæssigt. Og der er noget forskelligt, der skal til at lede os forskellige arketyper. I videoen vil jeg først lave en introduktion til teorien og til arketyperne. Så vil jeg bagefter dykke ned i hver enkelt arketype, se på, hvad er det, der motiverer dem, og hvordan kan du som leder motivere dem. Så vil jeg også have en lille blog med, hvordan kan man så spotte, hvad for en arketype er dine medarbejdere. Så det skal vi også lige rundt omkring, før vi selvfølgelig runder videoen af. Men allerførst lidt om teorien. Her er Helle Hein. Helle Hein er en dansk forsker i ledelse. Hun har i 4 år mellem 2005 og 2009 fulgt opførelsen af 30 teaterstykker på Det Kongelige Teater. Hun interviewede op mod 85 scenefolk, skuespillere, instruktører og hvad som helst med henblik på at finde ud af, hvad er det egentlig, der motiverer os. Og det, der kom ud af det, er primadonna, eller teorien om primadonna-ledelse. Og navnet er faktisk valgt helt bevidst. Fordi noget af det, hun kom frem til, det var, at primadonnaerne, dem ser vi jo gerne som sådan nogle urimeligt krævende, egocentrerede, temperamentfulde, ja, ledelsesresistente på et godt moderne ord. Og det er faktisk helt forkert. De er bare misforstået. Det er det, der er Helle Heins pointe, det er at sige, at primadonna-ledelse og primadonnaer, de er faktisk en misforstået størrelse. De kan også lede som alle andre, men det kræver bare noget, som vi ikke er vant til at gøre rent ledelsesmæssigt. Så det her, det er en dansk model til det, som Helle Hein, hun kalder pragmatikerlandet. Pragmatikere, det er en af de fire arketyper, og den vender jeg tilbage til. Så lige allerførst lidt om motivation, for vi skal lige have noget på plads, før vi går rigtig i gang. Motivation, det er de faktorer i et individ, som vækker, vedligeholder og kanaliserer adfærd i retning mod et mål. Ja, det vidste du nok i forvejen, hvis du fik lov til at tænke længe nok over det. Så det er de faktorer, der gør, at vi arbejder i en fælles retning, eller vi arbejder i en eller anden given retning. Og det kan være uanset om det er i fritiden, eller om det er på arbejde faktisk. Så der er nogle faktorer inden i os, der gør, at vi godt vil arbejde frem mod noget. Vi er motiveret. Men det her, det bringer os faktisk hen til effekten. Og det er den her psykologiske og emotionelle tilstand. Vi kan også være motiveret. Følelsen af motivation, oplevelsen af motivation. Vi er i flow, hvor tid og sted det flyder sammen, og pludselig er der gået 4 timer. Det er faktisk, når vi er motiverede, når vi er i motivationen. Og det er noget af det, som Helle Hein peger på med sin teori, det er nøglen til god ledelse. Det er motivation. Det er at finde ud af, hvad er det for nogle drivkræfter, der er i medarbejderne. Og hvad er det for en tilstand, som de egentlig gerne vil frem til, som de synes er fede. Ja, som vi synes er fede, fordi det gælder alle mennesker det her. Så hvornår er vi motiveret? Det er nøglen til god ledelse, når man kigger på det med Helle Heins briller. Lige helt grundlæggende omkring motivation, så er der nogle eksistentielle motivationsfaktorer. Altså vi kan simpelthen have noget grundlæggende eksistentielt inden i os, som gør, det er det, der motiverer mig. Der er noget her, som jeg til evig tid vil være motiveret af. Det er en vinkel ind i den. De påvirker, hvordan vi kan ledes. Her hedder det, med teoriens ord, hedder det styrbare motivationsfaktorer og ledelsesmæssige dyder. Altså, hvordan kan du som leder motivere og skabe innovation og skabe motivation omkring dine medarbejdere? Det er det, som vi skal faktisk kigge på rigtig meget her i den her video. Så hvad kan jeg gøre som leder for at motivere mine medarbejdere? Hvad er det for nogle dyder, jeg skal have som leder for at motivere mine medarbejdere? Fordi det, vi gerne vil opnå, det er, at medarbejderne de kommer hen og får motivationen. At de er motiveret. At de kommer i den her psykologiske tilstand, som er fed at være i, og hvor motivationen det opstår, og hvor motivationen det bare flyder. Godt. Lad os kigge lidt på teorien. Teorien i sig selv, den går på det, som Helle Hein kalder højt specialiserede medarbejdere. Så det er ikke produktionsmedarbejdere, som vi taler om her som udgangspunkt. Det er højt specialiserede medarbejdere. Det er nogen, der enten har en lang uddannelse inden for noget, eller har arbejdet i rigtig lang tid med det samme. Hun peger selv på kunstnere, sygeplejersker, terapeuter, ingeniører, lærere eller pædagoger.
som eksempler på nogle af de her højt specialiserede medarbejdere. Det kan også være arkitekter, det kan være læger, det kan være jurister, det kan være økonomer, vidensmedarbejdere med andre ord. Så akademisk viden eller langtidstræning. Det hun også siger er, at de fleste har en primær drivkraft naturligt. Altså, vi har en naturlig præference for at være en af de her fire arketyper. Så den er også vigtig at holde med i, men det er faktisk også et af de største kritikpunkter af teorien. Det er, at det her det er en påstand. Den er ikke empirisk underbygget. Det er den påstand, som hun bygger på. Men fint, vi har en primær drivkraft, som er den, der motiverer os. Vi kan så godt være noget andet. Altså, vi kan godt have en primær drivkraft, som det er den, der trækker læsset. Men lige nu, eller i den sidste måned, eller i den sidste stykke tid, der har jeg faktisk været noget andet. Der har det ikke været den, der motiverer mig. Der er det ikke der, jeg får min motivation fra. Der er jeg et eller andet andet. Det kan være to grunde, at man er noget andet. Den ene, det kan være fordi, at det er nu bare det, som arbejdet det indeholder. Vi kan ikke altid være motiveret. Vi kan ikke altid være engageret i det, vi har med at gøre. Vi laver ikke altid det, som motiverer os. Men det kan også være frustrationsregression. Frustrationsregression er, at fordi jeg ikke får opfyldt det, som jeg gerne vil, det, som motiverer mig, det, som giver mig energi, jeg kan ikke få lov til at sidde og nørde med noget, jeg kan ikke få lov til at sidde, hvis nu jeg er det, der hedder en introvert præstationstripper, så vil man gerne sidde og nørde, gerne sidde og pille, gerne sidde og lave det fedeste stykke arbejde. Men hvis jeg ikke har mulighed for det, hvis jeg ikke får lov på det, så kan det ske også bare være lige meget, og så bliver jeg måske en af de andre arketyper, fordi jeg er regresset. Jeg er simpelthen på grund af min frustration, så tager jeg en lidt mere snæver kasket på, og bliver måske en lille smule mere indebrændt, og så ser jeg ud, som om jeg faktisk er noget helt andet, rent arketypemæssigt, end jeg i virkeligheden er. Så vi kan godt flytte rundt i arketyperne. Det er ikke nogen statisk model. Og en god pointe fra Helle Hein, det er, at medarbejderen skal ledes som det, man er af natur. Så selv hvis jeg er indebrændt, og hvis jeg er lidt sur, og hvis jeg er noget nøjeregnende, så skal man stadigvæk med at fortsætte med at lede mig, som om jeg var den introverte præstationstripper i det her eksempel. Men først lige en indflyvning til, hvad er det så for nogle arketyper, som Helle Hein har med i sin teori. Jeg vil bruge de her illustrationer af den løbende, så jeg vil lige præsentere den for jer. Først er der primadonnaen. De stræber efter stjernerne. De er på jagt efter en bedre måde at gøre tingene på, og flytte baren, så at sige. Det er den første arketype. Så den næste arketype er der faktisk to varianter af. Den ene, det er en ekstrovert præstationstripper og en introvert præstationstripper. Præstationstrippere, de gør noget, fordi de gerne vil lave et godt stykke arbejde. De vil gerne lave en god præstation, men der er forskellige grundlæggende årsager til, at de gør det. Den ekstroverte præstationstripper vil gerne gøre det for at se godt ud, vil gerne gøre det for at blive rost, for at få anerkendelse, for at få en ydre anerkendelse af det arbejde, som præstationstripperen har lavet. Det er den ekstroverte. Den introverte gør det, fordi det er fedt. Vil gerne lave et fantastisk godt stykke arbejde. Vil gerne lave det, fordi det er fedt at lave. Det er den introverte præstationstrippers motivationsgrundlag. Så er der pragmatikeren. Pragmatikeren, der skal være work-life balance. Det skal hænge sammen. Der skal være sammenhæng i skidtet. Der skal gives lidt og tages lidt. Det er deres tilgang til det. Og den sidste, det er lønmodtageren. Lønmodtageren, de er der for at tjene pengene, sådan så de kan gå hjem og have et spændende liv ved siden af arbejde. Så det er lønmodtagerens, der er det noget helt andet, der driver motivationen, end ved de andre typer. De er faktisk delt op efter, hvor stor villighed har de til at bringe ofre. Og her bringe ofre, det er mentalt. Det er, hvor meget mental energi vil man lægge i sit arbejde? Hvor meget vil man brænde sig igennem og brænde sig ud på sit arbejde, for sit arbejde, i sit arbejde? Det er ikke noget med arbejdstid at gøre eller overarbejde. Det er simpelthen, hvor meget mental energi lægger man. Og rangorden er helt klar her. Primadonnaerne, de er villige til at brænde for og brænde i og brænde ud i sit arbejde. Der er slet ikke noget at rafle om. De kan slet ikke lade være. De har ikke muligheden for at lade være. Så er der den ekstroverte og den introverte præstationstripper. De vil også godt bringe ofre. De vil også godt bringe store ofre for deres arbejde. De kan godt leve med, at arbejdet sluger en væsentlig del af deres mentale energi,
og ja, faktisk også deres tid. Pragmatikeren ligger midt i. Der skal være sammenhæng i skidtet, der skal være noget for arbejde. Jeg vil godt lave en ekstra indsats, jeg vil godt lave en større indsats, men så skal der også være noget den anden vej, sådan så jeg bliver belønnet for det, sådan så jeg får en anerkendelse eller en løn eller noget andet, som gør, at det er værd at lave den ekstra indsats. Lønmodtageren vil ikke lave den ekstra indsats. De er ikke villige til at ofre sig. Det er her, der er det mig selv, der kommer før arbejde. Slet ingen tvivl om det. Og det holder jeg jo et nøje øje med. Så det er lønmodtageren, de har lav villighed til at bringe ofre. Så hvad er det egentlig, deres motivationsprofiler, og hvad er det egentlig, de er baseret på, de her fire arketyper? Ja, primadonnaen, her er arbejdet et kald. Det er simpelthen en del af min identitet. Jeg kan ikke lade være. Det er kalden efter at gøre en forskel. Og flytte baren. Steve Jobs sagde på et tidspunkt, I want to make a dent in the universe. Det lyder rigtigt som noget, en primadonna kunne finde på at sige. Jeg vil virkelig være med til at rykke ved noget her. Den ekstroverte præstationstripper, der er det en konkurrence. Der er arbejdet en konkurrence. Det her, det handler om at være bedst. Det handler om at se bedst ud. Det handler om at have de største artefakter, visuelle ting, som man kan se. Månedens medarbejder er en god ting at være her. Det præsterer i andres øjne. Den introverte vil gerne præstere for sig selv. Følelsen af at vide, jeg har lavet et fantastisk godt stykke arbejde. Så det er en søgen efter at lave noget godt, lave noget fint, lave noget lækkert. Jeg kan godt lade være. Altså, primadonnaen kan slet ikke lade være. Den introverte kan godt sige, jeg ved hvad, jeg behøver ikke nødvendigvis lige at gøre det her, eller gøre det inden for det her område. Jeg kan godt skifte lidt. Den mulighed har primadonnaen ikke. De kan simpelthen ikke lade være. Så det er stadigvæk en præstation, der trækker den introverte præstationstripper, men det er for sig selv. Pragmatikeren, her er arbejde, det er et arbejde. Det, vi går på arbejde for at tjene penge, og jeg vil gerne lave et rigtig, rigtig godt stykke arbejde. Det er helt klart, helt bestemt, men der skal være måde der skal være mening i galskaben. Så det er, vi skal leve i det, vi skal leve med det, vi skal have en ordentlig work-life balance. Og for lønmodtageren, der er arbejdet, ja, Helhein siger det faktisk, at det er en straf. Det er et sted, hvor vi tjener vores penge, sådan at vi kan lave noget ved siden af. Så formålet med arbejdet, det der egentlig grunden til, at jeg er her, det er at sørge for, at jeg får mest muligt ud af at være her. Så der bliver hver en øre vendt, eller hver en sten vendt, og der bliver kigget på, hvad er vilkår her, hvad er rammerne her. Godt, lad os starte med at kigge på primadonnaen. Hvad motiverer egentlig primadonnaen, og hvad kan du gøre som leder for at motivere primadonnaen? Godt. Lige allerførst primadonnaen i forhold til de andre arketyper. Primadonnaen er dem, der har stor villighed til at bringe ofre. Det er arbejdet er virkelig en kald, eller et kald, og det er en del af identiteten. Så primadonnaen er her for at lave højere standarder, for at række efter stjernerne, som du kan se med min illustration af primadonnaen. Det er her, vi er. Der er stor villighed til at bringe ofre for arbejde. Så hvad er det egentlig, der motiverer primadonnaen? Jo, lige et par pointer. Der er meget, meget stærke værdier, meget, meget stærke idealer. Der er en vilje til at gøre noget bedre, til at sætte nye standarder, løfte baren. Og vi har koblingen til identitet, som er meget, meget tydeligt. Det er gennem arbejde, jeg eksisterer. Det er gennem arbejde, jeg er til. Så primadonnaen har nogle helt grundlæggende eksistentielle motivationsfaktorer. Det er kaldet for at gøre det her faglige område, udvide det, gør det bedre, gør det tydeligere, gør det stærkere, virkelig, og være med til at udvikle det. Så det er en søgen efter mening, der faktisk ligger til grund for det. En mening i at gøre, ja, verden, eller rettere, min del af verden her, til et bedre sted. Det er det, der virkelig rykker noget. Det er det, der virkelig flytter noget. Og når vi kigger på, hvad er det for nogle emotionelle og psykologiske tilstande, som det giver? Det er jo et andet ord for motivation. Hvad er det for en effekt? Hvad er det for en følelse, det giver at gøre det rigtigt? Der er lige nogle ord her, vi skal have kigget på. Kick. Kick-følelsen, det er den, du får, når du kan mærke blodet, det bruser i dine årer. Du kan mærke, nu har jeg virkelig gjort noget, der er godt. Nu har jeg virkelig gjort noget, der har flyttet noget. Det her, det var bare fedt. Det her, det var bare lækkert
at gøre, og man står der og er helt høj. Altså, det er bare den her, det er følelsen af kick. Så er der identitet. Følelsen af identitet, oplevelsen af identitet. Det at være det, man gør. Det er en fantastisk tilstand at være i. Og sige, ved hvad, lige nu der flyder mig og det, jeg laver, og det, jeg er, og det, jeg gør, det flyder sammen. Det er en fantastisk motivationsfaktor for primadonnaen også at have den med. Og så er den sidste, det er flow. Det at være i flow, det er et udtryk, vi gerne bruger. Og når man er i flow, jamen, så er det jo en tilstand, hvor tid og sted nærmest holder op med at eksistere. Og du mærker ikke, om du er sulten, du mærker ikke, at timerne løber, du mærker ikke, at der sker noget ude i verden. Du er bare til stede i det og gør det, som du går og gør, fordi det er fedt. Og flow, for at kan opfylde det, for at kan få det, så er der nogle ting, der skal være til stede. Så jeg dykker lige lidt ned i Csikszentmihalyis teori omkring flow. Det, der skal være til stede, det er, du har en vis kompetence. Du kan noget til et vist niveau, hvor du har nogle kompetencer indenfor. Og du er stillet ud for nogle faglige udfordringer i dit arbejde. Så nu tager vi lige arbejdseksemplet. Så det, der er hele humlen i flow-teorien, det er, at der skal være balance imellem dine kompetencer og de udfordringer, som du arbejder med. Og det er illustreret ved den røde streg her. Så når der er sammenhæng mellem det, du laver, og de kompetencer, du har til det, så kan du faktisk opnå at være i flow. Den her tilstand, hvor tingene de bare flyder sammen. Og det er fedt at være her, fordi det er så flyver tiden afsted, mens du er på arbejde. Der er så, hvis du nu arbejder med noget, hvor udfordringen er lidt lavere end din kompetence, så er det det, der hedder mestringsflow. Det er her, hvor du kan det. Du kan det shit. Du har styr på tingene. Du er ret skarp til det her. Det kører som, ja, det flyder. Det kører bare. Hvis opgaverne bliver for, ja, lidt udfordring i det, så bliver det kedeligt. Så er det træls. Så er det noget af det, er sådan noget, man ligesom skal overstå i hverdagen for at få det gjort. Sådan, så man kan komme til at arbejde med det, der rent faktisk er spændende og giver noget og er motiverende op i mestrings- og spændingsflowet. Så kedsomhed kan være et billede på det. På den anden side, hvis udfordringen er lidt større end det, du faktisk har kompetence til, så er det jo noget, der er med til at udvikle dig. Så længe du stadigvæk kan styre det, så længe du stadigvæk kan overskue det. Og det er spændingsflowet. Det er her, der kan jeg. Det her, det tror jeg godt, jeg kan. Jeg har alle delelementerne til at kunne lave det, så det tror jeg faktisk godt, jeg kan løse, og jeg kan lave. Hvis udfordringen bliver for høj, så bliver man frustreret. Så bliver man virkelig presset, virkelig, og det kommer til udtryk. Og det er derfor, at Helle Hein, hun fortæller, at primadonnaen, de er tit misforstået. Det er fordi, når de hele tiden er på jagt efter flow, så er de faktisk hele tiden i gang med at ligge i spændingsflowet. Og nogle gange, der skyder de altså højt, så kommer de til at tage nogle opgaver, som er over deres og i høj grad os andres evner og kompetencer. Og så oplever man den frustration. Og det er den, man oplever med primadonnaerne. Godt så. Hvad kan man så gøre? Hvad kan du gøre som leder? Hvad har du af styrbare motivationsfaktorer og ledelsesmæssige dyder? Så hvad kan vi egentlig gøre? Ja, noget af det styrbare, noget af det, som vi kan gøre, det er det, der hedder skærmende lederskab. Det er, sørg for, at primadonnaerne får lov til at arbejde med det, de er gode med, og hold dem fri for, ja, intern politik, hold dem fri for byråkrati, papirarbejde, alt det der, som også skal gøres for, at man kan lave sit arbejde. Hold dem fri for det, sådan at de kan bruge deres energi på det, de er gode til. Det er skærmende lederskab. Authentic alignment vil sige, at der skal være sammenhæng mellem, hvad er det for nogle krav og ønsker, der ligger i fagprofessionalismen her. Altså, hvad er det, hvis du er ingeniør, hvad er det så, der er en god ingeniør? Det er det. Det er den ene side af, at der skal være i alignment. Den anden side, der skal være i alignment, det er omgivelsernes forventninger. Hvad har omgivelser af forventninger til dig? Så du faktisk, du har som ingeniør eller arkitekt, eller hvad det nu end er, vi har med at gøre her, der har du en ønske om at sige, hvad er en god udgave af mig? Hvad er en, sådan en, som, når den er rigtig god? Og så er det de forventninger, som du bliver mødt af udadtil. De to skal være i alignment. Men der er en tredje faktor, der skal være med også. Det er, hvad det for nogle rammer, du har til rådighed. Og det er ikke altid, at du har muligheden på grund af, at rammerne faktisk sætter grænsen for,
Hvad kan du, og hvad har du mulighed for? Så det kan godt være, at du laver det bedste stykke arbejde, men du er faktisk begrænset af de rammer, som du er indenfor. Og som leder, der er authentic alignment, det er at være opmærksom på den her sammenhæng mellem professionalismens, altså professionens krav og ønsker, omverdens krav og ønsker, og de rammer, som vi har at gøre det med. Det betyder, at du skal være opmærksom på, at det er ikke altid det er muligt, at der er sammenhæng eller at der er alignment i det her. Men det skal du være opmærksom på, fordi du som leder skal kunne fortælle primadonnaen, at vi prøver at skabe den her alignment, sådan at du har mulighed for at gøre det rigtige, det som du føler er det rigtige, det som du, det kald, som du mærker. Du skal for Guds skyld ikke sige til en primadonna, ved du hvad, kan du ikke lige gå lidt på kompromis med dine fine værdier der, så taber du primadonnaen fuldstændig. Så du skal forsøge at skabe authentic alignment, eller i hvert fald forklare, at du forsøger at skabe det. Så det er authentic alignment. Feedback er, som for os, som mange andre end primadonna, en feedback på den opgave, du har lavet. Du behøver ikke at rose, du behøver ikke at anerkende, fordi det er egentlig ikke noget, der motiverer primadonnaen. Især ikke, hvis du ikke er lige så klog og lige så dygtig som primadonnaen inde på det her fag, så behøver du slet ikke at fortælle, at primadonnaen har lavet et godt stykke arbejde. Det ved primadonnaen godt. Men feedback på arbejde alligevel er godt. Og det er så der, hvor vi kommer ind på det næste med inspiration og vision. Sørg for, at der er en vision. Sørg for, at der er noget større, noget forkromet, noget højt at arbejde efter. Det spiller direkte ind i søgen efter mening hos primadonnaen. Og inspiration, det er der, hvor du kan hjælpe med. Hvor kan primadonnaen ellers få inspiration for? Hjælp primadonnaen til at få fundet den inspiration. Hvor kan man ellers få noget om fagligheden? Hvor kan man ellers få noget om den måde at gøre det på? Eller er der nogle andre fagligheder, hvor vi kan søge inspiration i? Hjælp primadonnaen til det. Og så er den sidste, og det er en af de ledelsesmæssige dyder her, det er generøsitet. Det vil sige, vær generøs med dig selv. Ja, hvad betyder det? Jo, lad mig tage et eksempel. Primadonnaen er meget generøs med sig selv, fordi arbejde, motivation, energi, mental energi bliver lagt i det. Så hele mennesket er med, når primadonnaen går på arbejde. Det forventer primadonnaen faktisk også for dig. Så vis, at du er til stede som menneske i det, du går og gør. Vis, at du er villig til også at give noget af dig selv. Bringe ofre, som primadonnaen jo er meget villig til. Så vil primadonnaen få en respekt for dig og for det, som du står for som leder. Så det var nogle af de styrbare motivationsfaktorer, som vi har. Hvad kan vi gøre som leder? Så det handler i lang, lang overvejende del om at overbevise og fortælle primadonnaerne, at vi er her for dig. Vi er her for at kan sørge for, at du skal lave det, som du er god til at lave. Og vi ønsker ikke at pille dig og dine værdier ned på nogen måde. Vi ønsker tværtimod at hjælpe dig til at gøre det rigtigt. Så det er noget af det, som du kan gøre som leder i forhold til primadonnaen. Og nu videre til den ekstroverte præstationsdriver. Hvad motiverer den ekstroverte præstationsdriver? Og hvad kan du som leder gøre for at motivere den her arketype? Den ekstroverte præstationsdriver er bestemt stadigvæk villig til at bringe ofre, til at bringe store ofre endda for sin arbejde og for sin profession. Så der er bare den krølle ved det, at det er fordi, at den ekstroverte præstationstripper vil gerne se godt ud. Vil gerne lave et godt stykke arbejde, det er slet ikke det, men det, der motiverer og det, der giver energien, det er for at præstere for andre. Så arbejdet er en konkurrence. Igen, det er den anerkendelsen, det er den karrieremæssige succes, det er at se godt ud, der er vigtigt for den ekstroverte præstationstripper. Så lad os lige tage og se på, hvad er det egentlig, der er de sådan grundlæggende motivationsfaktorer for den ekstroverte præstationsdriver. Der er ikke nogen, og det her det er selvfølgelig en påstand fra Helle Heinz, at der er ikke nogen eksistentielle motivationsfaktorer, altså helt eksistentielle grundlæggende motivationsfaktorer, det er der ikke, men der er stadigvæk nogle ting, som gør den ekstroverte præstationsdriver motiveret. Og det er de her, ja, psykologiske tilstand, som vi kommer i. Og det er faktisk dem, som den ekstroverte præstationstripper er på jagt efter. Så det er, man får et vedkommende for at kigge qua den prestige. Altså, det er fedt at have de gode biler, det er fedt at have det gode kontor, det er fedt at være henne på hjørnekontoret. Det er det at have symbolerne på at være dygtig, og være bedst, og være skarp, og være
Det er noget, der giver noget. Og det er faktisk et spil ind i identiteten. Og her kan vi så godt begynde at diskutere, er det så ikke også noget eksistentielt? Og da Helle Hein siger, nej, det er det ikke, fordi identitet her og kig via prestige, det er alt sammen bundet op på den præstation, som der ligger i arbejdet. Og det er præstationen, der er den vigtige her. Så man vil godt lave et godt stykke arbejde. Det er man vil virkelig, altså, og der de ekstroverte præstationstripper, jeg kender, de er meget arbejdsomme, de er meget dygtige, og de er knaldskarpe. Det er en fornøjelse at arbejde sammen med dem. Men man ved også godt, at det er også dem, der gerne vil stå forrest, når det skal præsenteres. Det er dem, der gerne vil nævnes først, når der skal roses og sådan nogle ting. Så det er den udadvendte anerkendelse. Det er den vigtige. Det er jo også et tip til dig, hvad du kan gøre som styrbare motivationsfaktorer og ledelsesmæssige dyder. Altså, hvad kan du gøre som leder? Jamen, det er sørg for, at der er prestigesymboler til den ekstroverte præstationsdriver. Sørg for, at månedens medarbejder, store biler, bonusløn, alt muligt godt, det er noget, der giver noget. Og i anerkendelse offentligt, ros foran andre, ros i medarbejderbladet, hvor det nu end er, når der skal tages billeder, så sørg for, at den ekstroverte præstationstrippe får lov til at være med. Det er sådan nogle ting, der skal til. Rent ledelsesmæssigt er det også gode ting at sige, jamen, sørg for, at der er klare mål. Sørg for, at der virkelig bliver sat nogle høje mål. Altså, igen, præstationstripperen vil godt være med til at rykke ved noget. Det er slet ikke det, men sørg for, at vedkommende har mulighed for det. Og det vil sige, at feedbacken skal også gå på målene. Hvor langt er du? Hvor godt er det? Hvor stærkt er det, og hvor kan det føre hen? Hvad er det, de næste skridt er rent udviklingsmæssigt? Sørg for, at der er udviklingsmuligheder. Sørg for, at der hele tiden er en plan for næste skridt for den ekstroverte præstationsdriver, fordi her der er stillestand virkelig død. Så sørg for, at der er udviklingsmuligheder. Og det kan være, et af de udviklingsmuligheder kan jo være ansvar. Større ansvar, ledelsesmæssigt ansvar, større projekter, eller hvad det nu er højere op i hierarkiet, er også noget, der virkelig giver et kick for den ekstroverte præstationsdriver. Så det er nogle af de ting, som du kan gøre som leder. Så det i høj grad er det med den ekstroverte præstationsdriver, der er det sørg for, at det er muligt at gøre det synligt og målbart og til at tage fat i, så har du nogle medarbejdere, som virkelig vil løbe langt og længe og lægge masser af mental energi i arbejdet. Og nu vender vi blikket til den introverte præstationsdriver. Så hvad motiverer egentlig helt grundlæggende den introverte præstationsdriver, og hvad kan du som leder gøre for at motivere arketypen? Lad os først lige se på, hvor arketypen er i forhold til de andre arketyper. Der er stadigvæk stor villighed til at bringe ofre, og den introverte præstationsdriver er igen, det er en præstationsdriver, så det er den gode præstation, det er at lave et fedt stykke arbejde, lave et godt stykke arbejde, det er vigtigt. Men jeg gør det for mig selv. Jeg gør det for at vise, at jeg kan det for mig selv. Jeg gør det for at blive dygtigere for mig selv. Så det er en søgen efter at blive dygtigere. Det er en søgen efter at skabe et godt resultat. Fordi det giver en fed følelse ind i maven. Så lad os dykke noget mere ned i den introverte præstationsdriver. Så tænk på en bjergbestiger. Det er et godt sted at starte. Man gør det for sig selv. Og Helle Hein siger, at der er ikke nogen eksistentielle motivationsfaktorer for den introverte præstationsdriver. Det er kun for primadonnaen, der findes noget eksistentielt. Det her det er noget, man kan diskutere, og det her er du velkommen til at diskutere med Helle Hein. Jeg vil bare tage det som en præmis for motivationen her af den introverte præstationsdriver. Hvad er det så, der giver præstationsdriveren motivation? Jo, det er faktisk og lave noget godt, lave noget fedt. Det har vi ligesom dækket, så det tror jeg ikke, jeg vil snakke mere om, at lave et godt stykke arbejde. Noget, der ligger derude på kanten, og det er rigtig godt. Og så er det opleve kick. Opleve den her følelse af brusende glæde ved at have knækket en faglig nød, ved at lave et godt stykke arbejde. Den her med at sige, yes, jeg klarede det sgu, jeg gjorde det sgu. Det var noget, jeg fik lavet. Den her brusende fornemmelse af præstation. Den er virkelig en, der giver noget motivation. Og så er der flow. Det er ligesom med primadonnaen, det at være i flow, ligge der omkring spændings- og mestringsflow, det er et godt sted at være, og det kan den introverte præstationsdriver også godt lide. Tid og sted flyder sammen. Men hvad er det så, du kan gøre som leder for at motivere
den introverte. Jo, de styrbare motivationsfaktorer, ledelsesmæssige dyder, som det så pænt hedder, det er nogle af de samme, som der også er ved primadonnaen. Det er skærmende lederskab. Hold den introverte præstationstripper væk fra byråkrati, fra papirarbejde, fra alt det her, der ikke har med opgaven at gøre. Der ikke har med præcis lige det, som vi sidder og arbejder med. Så sørg for, at den introverte præstationstripper kan få lov til at lave sit arbejde, og ikke bliver blandet ind i alt muligt andet, som de vil synes er dybt demotiverende. Det er skærmende lederskab. Og så er det authentic alignment. Det er også som ved primadonnaen. Og her, authentic alignment er jo koblingen mellem, hvad er de faglige niveauer, de faglige dyder, de faglige forventninger, som er inden for den faglighed, du arbejder i. Det skal alignes med, hvad er forventningerne udefra? Hvad er kundens forventninger? Hvad er kundernes forventninger til det, du laver? Og det skal også alignes ind i, hvad er det for nogle rammer, du har at gøre det i? Hvad er det for nogle vilkår? Hvad er det for nogle metoder, for nogle værktøjer, for noget udstyr, du har at gøre det med? Så der skal være sammenhæng mellem professionens værdier, det som du egentlig identificerer dig en lille smule med her også, men det er for at lave en god præstation. Så professionens værdier og forventninger, og kundernes forventninger til dig, og de rammer, du har at lave det i. Som leder skal du gøre det synligt for den introverte præstationsdriver, at du prøver at få det her alignet. At du prøver at få det her til at hænge sammen, selvom det gør det ikke altid. Langt fra. Så du må for guds skyld bare ikke sige til den introverte præstationstripper, at kan du ikke lige sænke niveauet lidt, eller kan du ikke lige sænke dine standarder lidt, fordi så dræber du motivationen. Så giv den introverte tid og plads og muligheder for at arbejde med det, de synes er godt og fedt, og at det, de er gode til. Så er der, giv den mulighed for autonomi. Giv den mulighed for at sidde og arbejde med det alene, for at sidde på godt dansk og nørde med det. Det er, de skal have mulighed for at arbejde dybt for at kunne få knækket de her nødder, som de sidder med, eller for at få løst de her problemstillinger, som de sidder med. Så giv dem mulighed for at arbejde. Det er ikke altid, at dem, de introverte præstationsdrippere, som måske de specialister, de er, at de skal sætte sammen i grupper, eller skal være sammen med andre og gøre det. De skal også have lov til at have noget tid for dem selv. Og det kan også bare være tid til at arbejde med noget, som måske ikke er direkte nogle af de arbejdsopgaver, de har, men som dog er arbejdsrelateret. Forskning, udvikling, hobbyprojekter inden for arbejde. Det kan være sådan noget, de skal have plads til. Og den sidste, inspiration. Sørg for at inspirere dem. Sørg for, at der er noget, som de skal arbejde frem imod og hen imod. Det kan være vision, men her der er det også at få, hvor skal de få ny viden? Hvor skal de få ny information? Hvor skal de lade sig inspirere hen? Hjælp dem til at finde det. Hjælp dem derhen. Det er nogle af de ting, du kan gøre som leder for at motivere og skabe motivation for den introverte præstationsdriver. Så nu kommer vi til pragmatikeren. Hvad er det helt grundlæggende, der motiverer pragmatikeren, og hvad kan du som leder gøre for at motivere pragmatikeren? Først, hvad er pragmatikeren egentlig i forhold til de andre arketyper? Jo, pragmatikeren er cirka midt i den her fine skala med, hvor meget ofre vil man bringe for sit arbejde, så hvor meget mental energi vil man lægge på sit arbejde. Så pragmatikeren har den holdning, at arbejde, det er et arbejde. Det er noget, vi er her for, og vi skal også gøre et godt stykke arbejde, mens vi er her, men så er der heller ikke mere i det. Work-life balance er vigtigt. Så det er pragmatikerens tilgang til arbejdet, og hvorfor er vi her egentlig. Så lad os se på, hvad er det egentlig, der ligger dybere til grund for det. Så vær opmærksom på, at der er andet i livet end arbejde. Det er et godt sted at starte, når vi snakker pragmatikeren og ledelse af pragmatikeren. Så godt nok er vi her, og godt nok har jeg måske en eller anden fagprofessionalisme, men det er ikke, altså, så meget vil jeg heller ikke bruge af mental energi for det. Jeg er for at gøre et godt stykke arbejde. Så når vi kigger på sådan helt grundlæggende eksistentielle motivationsfaktorer, så er der ikke nogen. Det er kun primadonnaen, der har helt grundlæggende eksistentielle motivationsfaktorer, men derfor er der stadigvæk masser, der kan motivere pragmatikeren. Så lad os tage og kigge på det. Hvornår er det, at pragmatikeren føler sig motiveret og virkelig synes, det er fedt at være på arbejde? Jamen, der er det her med det gode stykke arbejde.
Det er, når vi alligevel skal være her og er på arbejde, jamen, så skal vi også gøre det godt og gøre det ordentligt. Så det er faktisk udgangspunktet. Det er et godt stykke arbejde, er faktisk også noget, der motiverer. Det at få muligheden for at præstere, er motiverer også pragmatikeren. De brænder ikke igennem på samme måde som præstationstripperne, men vi er for at lave et godt, gedigent stykke arbejde. Vel at mærke med work-life balance. Så der skal være mening i det. Jeg skal ikke bruge for mange timer på mit arbejde, eller rettere. Det vil jeg gerne, og jeg vil også gerne lægge meget mental energi i det. Men så skal der også være pause, så skal der også være fred, så skal det også være noget den anden vej, så at sige. Og identiteten er knyttet op på at være tilhørsforholdet. Så det at være på arbejde og have nogle gode kollegaer, det er faktisk vigtigt for pragmatikeren. Det at have noget socialt på sin arbejdsplads, er noget, som pragmatikeren har, som de andre arketyper egentlig ikke lægger helt så meget vægt på, som netop pragmatikeren. Så pragmatikeren er dem, hvor du vil opleve, at de er her faktisk, fordi de har nogle fede kollegaer, og synes, det er sjovt at være på arbejde sammen med kollegaerne. Fordi ellers arbejder det ikke sådan super sjovt. De kan få kigget. De kan få den her brusende fornemmelse af at sige, nu har jeg eddermame lavet et godt stykke arbejde. Nu har jeg delt med gjort noget, der var godt, og der, det føles godt. Det giver energi, det giver glæde, det giver yes, I did it. Det er kigget. Den kan pragmatikeren bestemt også opleve op og få. Og så kan pragmatikeren være i flow. Det er ligesom med den introverte præstationstripper og primadonnaen, der er flow faktisk også en del af pragmatikernes motivation. Så der er mental energi, og der er tæt knyttelse til det, som du arbejder med, og det kan være med til at give flowet. Så hvad kan du så gøre som leder for at motivere pragmatikeren? Jo, der er nogle ting, som vi har også kan gøre i forhold til de andre arketyper. Der er det skærmende lederskab. Sørg for at skærme pragmatikeren fra bureaukrati, intern politik, alt det, som ikke har med opgaven at gøre. Sørg for at få pragmatikeren til at kunne fokusere på sine egne opgaver og på det, der skal laves sammen med andre også her. Feedback i forhold til opgaven. Det er det godt nok? Hvornår er opgaven løst godt? Det er et forhold til, at pragmatikeren vil faktisk gerne lave et godt stykke arbejde. Så hvad er godt, og hvad er godt nok? Så sørg for at give noget feedback i forhold til, om opgaven er lavet godt nok. Ros og anerkendelse virker fint på pragmatikeren. De har det helt fint med at få ros og anerkendelse, fuldstændig ligesom den ekstroverte præstationstripper. Det er sørg for at gøre det også som del af motivationen af pragmatikeren. Så er der de sociale relationer. De er vigtige for pragmatikeren, så sørg for, at pragmatikeren har mulighed for at arbejde sammen med andre, har mulighed for at være sammen med et team, har mulighed for at have noget tæt kontakt til andre medarbejdere. Det er ikke ligesom den introverte præstationstripper, der egentlig helst vil være alene og selv gøre tingene. Her er det faktisk lidt den anden grøft, at vil gerne være sammen med andre. Og så er der, pragmatikeren tager gerne noget ansvar, tager gerne noget selvledelse og styrer tingene og koordinerer tingene for andre, for sig selv. Men det skal være moderat. Og det er her, hvor man skal være forsigtig, fordi man kan godt komme til at hælde for meget ansvar og for meget delegation af opgaver eller delegering af opgaver ud til pragmatikeren. Så vær opmærksom på, at pragmatikeren har det helt fint med at lave og styre noget i det små, men ikke alt for meget ansvar og striber på skulderen til pragmatikeren. Tak. De skal i hvert fald være klar til det og være trænet til det først. Så det var omkring pragmatikeren, og det er rigtig meget af de klassiske ting, som vi går og gør i ledelse alligevel. Og det passer godt ind i det, som Helle Hein siger om danskere. Jamen, altså, vi er en pragmatiker-nation, så det er derfor, der er mange af os. Og det er nok også derfor, at vores ledelse og lederskab i Danmark er sat meget op til, at det passer faktisk rigtig fint ind i de ledelsesmæssige dyder og de motivationsfaktorer, der er nævnt her. Og nu videre til lønmodtageren, den sidste af de fire arketyper. Hvad motiverer lønmodtageren, og hvad kan du som leder gøre for at motivere lønmodtageren? Lad os lige først se på, hvordan ligger lønmodtageren i forhold til de andre arketyper. Lønmodtageren ligger herude på fløjen. Lav villighed, lille villighed til at bringe ofre. Så det vil sige mental energi på arbejdet. Det er ikke det, som lønmodtageren kommer med. Arbejdet, siger Helle Hein, det er en straf.
Og formålet med at være her, det er faktisk at maksimere nettoudbyttet for mig som lønmodtager. Så det er, lønmodtagerne kan godt være noget firkantet i det, omkring hvordan er de at arbejde sammen med, og hvor mange timer er de på arbejde, og hvornår, hvad for nogle vilkår og rammer er der egentlig for arbejde. Fordi der er ikke villighed til at give særlig meget i forhold til arbejdsgiveren. Så lad os dykke lidt mere ned i lønmodtagerens motivationsprofil. Bidrag og belønning, den er vigtig at tænke på her, fordi det er det, som lønmodtageren egentlig arbejder efter. De søger energi, motivation, glæde uden for arbejde. De er på arbejde for at få de penge, som vi nu kan have, for at kunne lave noget spændende ved siden af. Og det er helt fair nok. Det er sådan set helt i orden. Vi skal bare sørge for at håndtere dem rigtigt. Så lad os se på, hvad er det grundlæggende eksistentielle motivationsfaktorer. Dem er der heller ikke nogen af ved lønmodtageren. Det er kun primadonnaen, der har noget helt grundlæggende i sig. Det kan man godt diskutere, men det er nu engang sådan, som Helle Hein har skruet teorien sammen, og den køber vi bare fuldt ud. Så hvornår oplever lønmodtageren egentlig motivation? Ja, det er faktisk lidt tricky, fordi det er primært, når der er retfærdighed. Når overenskomster, aftaler, rammer, når de bliver holdt, når jeg får lov til at gøre det, som jeg skal, og så og i øvrigt ikke skal gøre særlig meget andet, så er det helt fint, så er det godt nok. Det kan også være, når der er positiv bidrag og belønningsbalance. Det er, hvis det har en god dag på arbejde, det har været, hvor jeg har måske ikke lavet helt så meget, som jeg skulle i forhold til det, jeg nu får. Det kan også være faktisk en af de ting, der er med til at motivere og give lønmodtageren energi og glæde ved at gå på arbejde. Fordi det, der er sjovt, det vi bruger krudtet på, det er faktisk uden for arbejde. Så hvad kan vi så gøre som ledere? Jo, det er løn. Sørg for, at den er ordentlig. Sørg for, at den er okay. Sørg for, at de får en anstændig løn til det, som de arbejder med. Lønmodtagerne bliver, i med Helle Heins ord, faktisk motiveret af at have en okay løn. Det gør de andre ikke. Der er det ikke lønnen i sig selv, der er noget motivation i. Det gør de andre arketyper ikke. Men for lønmodtageren er den faktisk ret vigtig. Det er også vigtigt at få nogle belønninger. Det er, hvis der er mulighed for at belønne dem, så er de faktisk en gang imellem villige til at yde lidt ofre. Men de skal vide, hvad er det, der er gevinsten ved det. Hvad får jeg ud af det? Og med Helle Heins egen ord, straf. Det kan også være noget af det, der er med til at motivere dem. At sige, at der er rent faktisk, hvis ikke at du laver det, som du forventes her, så kan der være nogle sanktioner imod dig. Det er også noget af det, der kan være med til at faktisk give motivation hos lønmodtageren. Ros er altid en god vej til at motivere, og det virker også til en vis grad her. Selvfølgelig gør det det. Målsætning, det at sætte mål for lønmodtageren, den svæver lidt i luften. Måske virker den. Nogle gange virker den, hvis det er opgaverelateret, og hvis det er inden for rammerne af de aftaler, som vi allerede har, så kan det godt virke. Så virker det, og det at kunne nå noget, også motiverende for lønmodtageren. Noget af det, vi skal sige om lønmodtageren, det er, at de kan godt argumentere for lavere standarder på arbejdspladsen. Fordi vi har jo en overenskomst, vi har jo nogle rammeaftaler, der er jo nogle standarder og normer derude for, hvordan man skal gøre tingene. Og når vi har levet op til dem, så er vi jo sådan set home safe. Og det er en af grundene til, at primadonnaen bestemt ikke kan lide lønmodtageren. Det er en kættersk tilgang, at vi skal gå efter lave standarder. Det er faktisk fuldstændig uacceptabelt i primadonnaens verdensbillede. Så primadonnaen har mildt sagt ikke særlig meget til overs for lønmodtagere. Lønmodtagerpersoner. Så, og det skal også siges, at det er faktisk noget af det, der er med til at regresse de andre arketyper. Altså med andre ord, de andre arketyper kan synes, at lønmodtagerne er så trælse, at de også selv bliver trælse. At de også selv bliver indebrændte. At de regresser. At en ekstrovert præstationstripper måske siger, ved hvad, så kan det sgu også bare være lige meget, så begynder jeg også at opføre mig som en lønmodtager og regresser til lønmodtager. Det er især primadonnerne, det går ud over, det skal jeg så sige. Hvis der er en stærk lønmodtagerkultur på en arbejdsplads, der finder du ikke særlig mange primadonner, som kæmper for højere standarder, fordi den kamp har de opgivet, og så kan det være, at de selv er blevet lønmodtagere, og det kan sådan set bare være lige meget det hele. Men de fleste af dem, de har for længst søgt andre jagtmarker og andre steder at arbejde. Så nu, hvor vi har været igennem alle arketyperne,
så skal vi kigge lidt på at sige, hvordan spotter du så, hvad der motiverer dem? Hvordan spotter du, hvad for en arketype er mine medarbejdere rent faktisk? Vi starter lige et andet sted med, at du skal reflektere. Det, prøv at tænke på din bedste arbejdsdag. Den dag, hvor du har fået et kæmpe kick, eller det største kick, eller et stort kick. Og her, det er den her lykkefølelse. Du føler dig højt, du føler dig lykke, du føler ligesom, som han ser ud her på billedet. Det er virkelig, har du haft sådan en dag, hvad var det, der gjorde, at du fik kicket? Hvad var det, der gjorde, at du følte dig høj og var glad helt ind i knoglerne? Det kan også godt være, at det har været en dag, hvor du har været i flow. Altså, hvor tid og sted forsvinder, og det er bare, du er totalt involveret i det, du laver. Så pludselig er det gået i de her 4-5 timer, og du er sulten. Det er noget, der er gnidningsløst arbejde. Det flyder bare derud af, og det giver glæde indeni. Det kan også være en del af det, du leder efter lige nu. Så det er jo lige en lille refleksion. Hvis du synes, det har været meget svært at finde noget, så prøv at tænke på en arbejdsperiode. Hvad var den bedste arbejdsperiode i dit liv? Altså, hvornår var det bare fedt at gå på arbejde? Hvornår var det bare sjovt at være på arbejdspladsen? Eller hvad det nu har været? Hvornår var det godt at gå på arbejde? Nu brugte jeg ordet sjovt, det er ikke nødvendigvis det rigtige. Men det er, hvornår var det bedst for dig at gå på arbejde? Det kan være en periode. Så det var lige en refleksion til at gå på jagt efter. Hvorfor har jeg sat dig til det? Jo, det er faktisk noget af det. Hvis du kan få de her spørgsmål, eller få den her undersøgelse, eller få den her viden frem fra dine medarbejdere, så kommer du rigtig, rigtig langt. Fordi der spørger du til noget meget grundlæggende motivationsmæssigt. Og det er nemlig det der med at ramme plet. Fordi det her, det handler om centrale valg, du har truffet i dit liv. Kritiske hændelser. Hvad er det egentlig? Hvad er den bedste arbejdsdag? Man kan næsten gøre det samme med den værste arbejdsdag, og så sætte et minus foran, eller sætte et andet fortegn foran. Men det er, du kigger på deres fortid, du kigger på noget, hvor de er helt inde i essensen af dem selv, og ikke på, hvordan har de det lige nu. Og det er faktisk meget vigtigt, at vi kigger på det grundlæggende motivationsmæssige, fordi folk skal ledes som den arketype, de nu engang er grundlæggende, og ikke der, hvor de er nu. Så når du spørger til, hvad er den bedste arbejdsdag, du har haft, og hvorfor var den god, så begynder du faktisk at ramme ind efter noget motivationsmæssigt. Og det hedder faktisk kritisk hændelse, eller critical incident, som man kigger på. Så hvad er, hvornår var du i den her fede motivationstilstand i en kritisk hændelse? Så det er et spørgsmål om at sige, hvad er det største kick, du nogensinde har fået? Hvornår fik du det? Hvorfor fik du det? Hvad var det, der gav det her kick? Hvad er den bedste arbejdsdag, du har haft? Hvorfor var den god? Hvad var det, der gjorde den god? Hvad kan jeg gøre for at lave noget lignende? Hvornår har du følt dig allermest motiveret? Hvad var det, der gjorde, at du følte dig så motiveret? Og du kan også godt høre nogle af de spørgsmål her. Det behøver ikke at være arbejdsmæssigt. Det kan også være, ja, på privaten. Hvad er det egentlig, der har motiveret dig til at gøre det her, eller til at være det her? Eller hvad var det, der gav dig den motivation? Et andet spørgsmål kan også være, hvad er det mest meningsfulde, du har oplevet i arbejdsmæssig sammenhæng? Hvor har det virkelig givet mening, at du laver det, som du går og laver? Og hvorfor gav det mening? Hvordan kan vi få det med i dit nuværende arbejde? Det er nogle af de ting, som du skal gå på jagt efter for at spotte, hvad er det egentlig, der motiverer dine medarbejdere. Så det er at komme ind bag ved de her centrale valg. Og det her, det betyder også, at hvis der folk har svært ved at beskrive noget arbejdsmæssigt, så spørg til deres fritid. Spørg til, jamen, hvad så uden for arbejde? Er der noget, der har givet dig et kick eller flow der? Det kan være rigtig, rigtig fint. Noget af det her, det er jo ikke noget, man bare lige går hen og spørger medarbejderen tilfældigt om, lige ud af det blå. Så man kan lige få sat scenen. Nogle gange kan det være til en medarbejderudviklingssamtale. Nogle gange kan det være ved en stille fredagsøl. Eller det kan være, hvis man er ude og gå en tur. Der er en del, der går tur i frokostpauser og andet. Det er find muligheden for, hvor det ikke er underligt eller upassende at stille spørgsmål som det her. Fordi man spørger ind til noget grundlæggende. Kritisk hændelse. Og hvad er det så, der motiverer de forskellige arketyper? Det kan du se andet steds, eller har måske allerede set. Og så jeg vil ikke gå dybden med de forskellige arketypers motivation, men der er lige ordene er nævnt her. Så det er rigtig meget er knyttet til kick-oplevelsen, til flow-oplevelsen. Rigtig meget er knyttet til præstationen.
at lave et godt stykke arbejde, og rigtig meget er knyttet til identitet. Hvad er det at være en del af jobbet, det at være en del af at være her? Så, og så er der også en omkring tilhørsforhold, det sociale på pragmatikeren. Og læg mærke til, at hvis folk har svært ved at finde en enkelt episode eller nogle episoder, hvor de siger, der havde jeg kick, der var jeg i flow, jamen, så kan det faktisk godt være, at det er fordi, det er en pragmatiker, der ikke har oplevet det super meget, men de har det her med at sige, det er fedt at gå på arbejde, fordi ja, jeg har nogle fede kollegaer, jeg har, det er dejligt at være her. Lønmodtagerne vil typisk have svært ved at komme med eksempler fra den arbejdsmæssige verden, men vil finde deres eksempler ude i fritiden. Hvad kan du så gøre generelt for at lede rigtigt, når vi snakker arketyper og skabe motivation? Så hvad er det gode lederskab, som Helle Hein peger på? Jamen, der er nogle ting i den. Der er byg-organisationen og eventuelt kulturen, hvis du kan, op omkring primadonnerne, fordi de sætter nogle høje værdier, de sætter nogle høje niveauer. De vil være med til at rykke os frem mod noget bedre og stærkere hele tiden. Det vil give en masse frustrationer, helt klart, men det er en vigtig modvægt til en eventuel lønmodtagerkultur, altså hvor det er faste standarder, lave standarder, det er normer, det er overenskomster, det er hvad vi nu gør her, som vi plejer at gøre. Det er den modvægt, vi skal have skabt. Og der er primadonnerne et stærkt redskab. Du skal spejle primadonnernes værdier. Så det vil sige, at du som leder skal i hvert fald ikke stride imod det, som primadonnerne vil, og det, som primadonnerne forsøger at få ind i arbejdet. Så du skal i hvert fald, om man ikke selv indeholde det, så skal du spejle det, og du skal vise forståelsen for, at det er den vej, vi skal gå, det er den vej, vi vil gå. Så det er i hvert fald en god måde at holde primadonnerne på din arbejdsplads. Brug passion som drivkraft. Igen, det er faktisk primadonneren, og til dels også præstationstripperne, den ekstroverte og den introverte præstationstripper. De vil have den gode præstation, det gode stykke arbejde, det gode stykke job, og det vil pragmatikeren jo faktisk også. Så det er det her med at lave et godt stykke arbejde, sæt pris på det, værdsæt det, ros det, anerkend det, gør det tydeligt. Og alt efter, hvad det er for en arketyper, nogen de skal have rosen, når du kun er sammen med dem, og lige i dem, det var den introverte præstationstriber, nogen skal have det foran andre, nogen skal sørge for, vi skal sørge for, at der er noget mulighed for at lave noget socialt, så pragmatikerne de også er glade, og de også er en del af det. Vi skal give dem mulighed, skærmende lederskab, så de kan fokusere sig på arbejdet. Det gælder jo stort set alle arketyperne som en del af det. Så sørg for, at det ikke kun er primadonnerne, du så at sige fodrer motivationsmæssigt, men også de andre og det, der motiverer dem. Og det betyder også, at der ikke er én bedst måde at gøre det på. Det vidste du allerede. Men det er det her med at have nogle visioner. Det her med at have nogle ønsker om, hvor er det, vi skal hen? Hvor er det, vi skal skabe mening i arbejdet? Det er noget af det, som vil også hjælpe dig rigtig, rigtig meget for at få skabt vilkår og rammer til, at arketyperne de er motiverede. Jeg håber, du har nydt videoen om primadonna-ledelse her. Der er flere videoer om både primadonna-ledelse, ledelse og projektledelse her nedenunder. Der er links til den. Du kan også klikke på subscribe, så får du en lille notifikation, hver gang jeg har lavet en ny video om ledelse, projektledelse. Tak for nu.